when ya, my body, Chihuahua. When ya, yeah, when ya. Stækfisken. Jeg ser hammerne godt ud, jeg sidder og frisk og rar og en godt menneske. Og den er klar til brug. Men vær hård. Nej. På. Og den er klar til brug. Det er Lone Riemann. Nej, det er Bøf.